Ja, så byder vi velkommen her til Ubehag Destruktionsanstalt til verdensmesterskaberne i stang for herrer. Og der har jo til det sidste hersket spænding om, hvorvidt arrangementet her overhovedet kunne gennemføres. Men så her sent i eftermiddag gav Miljøstyrelsen så en midlertidig dispensation mod, at de lokale myndigheder evakuerede en daginstitution 1,5 kilometer herfra. Samtidig vil beboerne i Vemsen Ørmarks nordlige forstæder af politiets højttalervogne blive bedt om at holde døre og vinduer lukket her under stævnet. Så nu skulle der ikke være flere problemer. Vi er klar til at gå i gang. Her hvor vi har de to odoranter på banen til tonerne af lugtemandens sang. Og det er jo Danmark, der skal lugte mod Tjekkiet. Danskerne her repræsenterer, der Ejler Møding fra Fyn, har jo tidligere lugtet for Assens og Fåborg. Lugter nu for Ringe. Og hans modstander, som vi kan se fra Tjekkiet, jeg skal på Lokomov, der allerede som dreng greb rundt i byens butikker uden at købe noget, for at blive en god oser, lugter i dag professionelt for Septic Praha i Prag. Og så går vi klar til de to Ja, det meddeles netop nu, at Tjekkiet er blevet delt i to selvstændige stater, nemlig Tjekket og Kiet. Og det skal nu på den baggrund blive spændende at se, hvilket land jeg skal på Lokomov vælge at repræsentere. Ja, han fjerner den blå trekant på det tjekkiske flag og signalerer dermed, at han tilhører. Jamen, nu synes jeg pludselig, det ligner det polske flag. Og altså nu pludselig polsk deltagelse her i Ubehag VM i stank. Unægteligt noget af en overraskelse for det store drengekor fra Sodbatagård optagelseshjem, der jo har øvet sig i 2 år på den tjekkiske nationalmelodi, men altså som nu må melde pas over for den polske. Og det betyder, at vi ikke får noget ceremonielt denne gang, men at vi er klar til at lugte, og det er jo Danmark, der lugter for. En stærk koncentreret møding. Skal blive spændende at se, hvad der bliver hans første udslip. Blev jo i sin tid opdaget af Rødovre Klok TV, hvor han jo i en periode fungerede som studievært. Plejer jo at åbne med svedkirtelbylden, som han jo på det seneste har suppleret med en ildelugtende svampelidelse, fremkaldt af en hjemmelavet dioxinpasta. Kommer her. Ja, unægteligt noget af en giftsky, der her bliver sendt ind over Polen. Men ikke den store effekt af de jagttaber på Lokomov, synes jeg. Har jo også en karriere bag sig som oberst i immunforsvaret. Og så er gassen ved at gå af møding, og det betyder, at næste udslip kommer fra Polen. Det østeuropæiske forbund har jo forsøgt at få det gjort lovligt at arbejde med stråleskader i denne disciplin. Ganske vist ikke med det store held, men i hvert fald så er det på Lokomov. Og vi ved jo fra hans taktiske oplæg, at han vil forsøge at knække sin modstander ved hjælp af dårlige ånde. Og det gør han. Ja, han kan være en farlig mand, når han først lukker munden op. Har jo ligget i træningslejr i Åndernes Hus, hvor han igennem længere tid har sovet med en blanding af menstruationsbeskyttelser og makrelsalat i munden. Ja, det er en, der trækker vand i øjnene, den der, men Møding er langt fra rystet, og munden han nu ikke vil sætte trumf på og forsøge sig med sin kvarte ramsaltede cervezo. Affører sig i hvert fald nu truende til en gummirøjser. Ja, det skal blive spændende at se, om han stadigvæk bærer den forbinding, han fik lagt for 5 år siden i forbindelse med en alvorlig koldbrand. Og det gør han. Uha. Nu kan det blive farligt. Og der har det slet ikke godt nu. Jeg skal på Lokomov. Hvor på spanden. Jeg tror, det tegner til et opkast. Ja. På Lokomov til sygeladende færdig, hvor han giver sig til at synge i den store hvide jazzmikrofon. Men nej, han holder spanden frem og vifter nu med seje fejne træk på kene og opkast tilbage på modstanders banehalvdel. Det er en udvikling, som Møding ikke har regnet med. Uha har det tydeligvis meget ringe nu. Jamen, det var jo lige det, der ikke måtte ske. Nu kan det blive vanskeligt at få en afgørelse her, hvor begge odoranter må betegnes som sygdomsramte. Og det meddeles netop nu, at også Polen er blevet delt i 2 selvstændige stater, nemlig Sydpolen og Nordpolen. Virkelig et Europa i bevægelse. En helt unik situation for Lokomov, som for anden gang på 5 minutter skal tage stilling til sit nationale tilhørsforhold. Og
Der fjerner han den røde farve fra det polske flag. Der er kun den hvide tilbage. Og jeg får nu at vide, at min hørechokoladebolle, at det tager sidedommeren som et signal på overgivelse. Altså på kapitulation. Kolumbium var færdig. Det betyder, at vi helt overraskende har fået en ny dansk verdensmester i stand, nemlig Ejler Mødding fra Fyn. Og måtte nu ikke blive gjort klar til en heltemodtagelse af ham i morgen på Rådhuset, hvor Pladderballe kommunalbestyrelse vil være vært ved en gyldeudkørsel. Stor overraskende dansk triumf her. Tillykke til Mødding. Tillykke med det. Og slut herfra hjem igen.